Vi har nu lavet en rigtig god aftale. Det er en god dag for lovlydige borgere i Danmark, og det er en rigtig, rigtig trist dag at være bandekriminel. Vi har lavet en aftale, der har 35 initiativer, der på hver sin måde skal komme efter rocker- og bandemedlemmerne og gøre det mere trygt at leve i Danmark. Vi tager hånd om rockerborgerne og deres klubhuse. Vi har højere straffe. Vi indfører et opholdsforbud, så man, når man kommer ud af fængslet, ikke kan komme tilbage til det sted, man har begået kriminalitet. Og så sikrer vi ganske enkelt tryghed for borgerne. Det er en pakke, som er vidtgående og som vil give debat, det er vi helt klar over. Men det er en jernnæve mod den organiserede kriminalitet, mod rockere og mod bander. Og det glæder jeg mig meget, meget over, at vi får gennemført. Jeg vil gerne sige tak til de gode mennesker, der står bag ved mig her, for rigtig godt samarbejde. Det var en god, og det har været en lang forhandling. Men det skal også gøres ordentligt, så det er jeg rigtig, rigtig glad for.